Söyle sevgilim, bir çift sözüm var. Şu yalan dünyayı etme bana dar. Gözler gördü gönlüm, sevdin eyleyim. Der var engang en dronning, som hed dronning Yrsa den anden. Næsen var helt flad mod roden. Og der så han Elinor. Hun boede faktisk lige ved siden af byens allerstørste torv. Inde på biblioteket er der bøger til hvert skridt, vi tager ud i livet. Der er så mange fortællinger, at der altid er en, der passer til lige nu. Nu gør vi historierne levende og går udenfor for at fortælle dem til dig og møde dig der, hvor du er. Vi møder dig på dit arbejde. Vi møder dig i dit kvarter. Vi møder din familie, og vi kommer hjem og fortæller til dig og dine venner i jeres hjem. Vi møder dig der, hvor du er i dit liv. Gözler gördü gönlüm, sevdin eyleyim. Vi søger på biblioteket for at finde det helt rigtige til jer. Vi låner jer en bog til at tage med hjem. Jeg har det, sagde den grå elefant og hentede de 12 vandpistoler. Vent om igen. Fyld dem op med remoulade, sagde elefanten, og heldigvis var der remoulade nok til alle 12 vandpistoler. Nu kommer vi på besøg for at hygge om jer med en personlig historie. Så kommer fortællingen hjem til jer. Sen canımdan bir parçasın, söküp atamam. Sen yanımda olmayı. Jeg hørte godt, du bankede. Jeg hørte godt, du bankede, men jeg reagerer ikke på den slags. Jeg hørte godt, du bankede, men jeg reagerer ikke på den slags. Der er lige en tand for mange lømler, som ikke kan nære sig for at løfte den hånd. Sen canımdan bir parçasın, söküp atamam. Sen yanımda olmayınca ölemiyorum. Dayan bir yola gidiyorum. Son defa. Vi afbryder din travle hverdag og forærer dig et afbræk, så du kan stoppe op et øjeblik og slappe lidt af. Han kiggede ind. Næsen var helt flad mod roden. Og der så han Elinor gå frem og tilbage med sin faste gang og tænkte, hvad sker der? Han kunne høre, hun snakkede, men hvem talte hun med? Inden du fortsætter med at arbejde efter en pause med poesi. Dil yarası derin olur, çare bulunmaz. Det her det er dronning Yrsa den anden. 20 grønne pelfingre som tjener. Vi vil møde jer der, hvor I er. Der, hvor I bor. Vi fortæller godnathistorier og rykker tættere sammen med jer. Og så var der jo ikke mere at gøre ved det. Vi vil give jer historier. Se, en fiskefilet, sagde kejseren. Behold dem og brug dem igen og igen. Vermiştin, sonra neden bilmem birden değiştin. Dejlig chokolade og kager til. Så hun brugte sine dage på at være i sit hus. Pludselig er jeg hos jer. Jeg har en overraskelse til jer. Så man sidder deroppe, og når solen er gået ned om aftenen, så eftervarmen i taget strømmer op, og så kan man sidde deroppe, selvom nætterne er kølige. Tak fordi I vil høre på min fortælling. Şu yalan dünyayı etme bana dar. Når det bliver aften, mødes vi med jer og følges ind i jeres kvarter. Vi fortæller til dig og dine naboer. Nogle historier passer til en mørk, kold vinteraften. Andre til en lyseblå, lun sommer. Når vi går, kan I selv fortælle historierne igen
Haydi. Dur dinle sevgilim, bir çift sözüm var. Şu yalan dünyayı etme bana dar. Gözler gördü gönlüm, sevdi neyleyim. Söyle bunda benim ne günahım var. Bana acı sözler deme, darılmayalım. Sonra pişman oluruz bak, ayrılmayalım. Dil yarası derin olur, çare bulunmaz. Bir de derman, derman diye kahrolmayalım.